Halløj så YouTube. Blev du bange? Sagde ikke, du var gået i gang. Det er ikke sjovt. Jeg sagde, jeg starter lige her om nu. Jeg hørte ikke efter. Jeg var i gang med at søge på min kanal. Halløj de damer her og vaskebjørne, og velkommen til denne video. I dag der har jeg Alex med mig. Han er lige hernede. I dag der skal vi kigge på mine sådan helt gamle kanaler. Og wow, it's very nice. Så skal jeg også recreate dem. Og det kommer til at foregå sådan, at vi ser dem igennem, og så Alex kan vælge 2 videoer, og jeg skal vælge 2 videoer, der skal recreates. Jeg har sendt dig en video, der giver bare lyst til at begå selvmord. Hvorfor sender du din egen video? Du skal vælge 2 af mine videoer. Så simmer din kanal. Nej, men hvorfor tror du, jeg deler skærm? Ja, det er rigtigt. Det er fucking spade. Okay, hvad for en fanger dine øjne? Jeg har lyst til at spille Winterløb 2. Altså, jeg synes, du skal op i Fuglsangsø igen. Nej, den gør jeg. Men her i 2014, jo. Nej, det gør jeg ikke. Jo. Den gør jeg ikke. Why are we still here? Just to suffer. Hvad fuck er DDD? DDD, det er en Ask Me. Gud. Det er da fucking cringe. Det er da Hvad fuck? Maked by Animoto. Oh my god. Mig og mine venner, der hedder Kim. Den der webcam-mikrofon der. Ja, jeg sidder bare og lægger mærke til dit hår. Altså, fuck. Jeg har en kofod på toppen, og så har jeg en fucking kofod lige her. Det er fucking træls. Vi laver så en Asgers video. Min gamle håndbold! Du blev lige højt der. Sorry! Vi har altså fået nogle... Vi har så fået nogle mange spørgsmål. Look at this dude. Wait till you see the... No. Fået mange spørgsmål. Jeg kan huske de spørgsmål der, ikke? Det var bare nogle, vi selv skrev ned. Ja, det er som om min gamle Asmi-video også. Det er også derfor, jeg har valgt at slette dem. Hvordan tænker I på dyrepleje? Hvad for en bestemt holdning kan man have til dyreblæri, hvis jeg må have spørge? Undskyld, hvad? Jeg synes dyreplageri det er en god ting, fordi så får vi udryddet alle de lortedyr, som egentlig bare kommer og invaderer vores by, den som vi har bygget af unaturlige årsager, og bare ødelægge moder natur, og jeg synes faktisk bare det er så dejligt. Jeg prøver, den måde jeg forestiller mig det, den måde jeg tænker på det, det er, at når jeg sådan om aftenen, når jeg har været ude og arbejdet rigtig hårdt, og alt det der, så ligger jeg mig i badekarret, nyder det dejlige varme vand, og så det første jeg tænker på, det er bare en hund, der bliver sparket i klunkerne, og jeg kan bare ikke lade være med at tænke, this is the life. Det tror jeg, du har tænkt dig at forestille dig at tage din kat og så drukne den sammen med dig. Okay, nej! Bare. Hej så. Ja, jeg laver den her lille korte venstre øre nyder dig. Simpelthen fordi Det er en skam, du ikke kan se mig, fordi jeg kan gøre det samme med mit headset, jeg har nu, og så kan jeg bare tage mikrofonen foran min mund, og så kan jeg bare sidde sådan, ligesom jeg gør der. Jeg er blevet en YouTube-partner. Skriv det på kanalen, og så skal jeg nok svare jer. Lover jeg. Det lover jeg. Wow, fuck, jeg var insecure. Jeg lover, at jeg nok skal svare. Og så havde jeg fucking too many items enabled. Og det ved jeg godt, hvorfor jeg havde. Men jeg kan bare sige snakke om, hvis det er en helt ny video. Hvordan fuck i helvede har jeg allerede level 49? Godt spørgsmål, jeg kan ikke engang huske det.
Hallo de damer her og vaskebjørne, og velkommen til denne video. I dag, der har jeg faktisk nogle rigtig gode nyheder, og jeg synes bare, vi skal komme i gang med dem. Cue the intro. Jeg vågnede op til en e-mail her i morges, og den her e-mail, den skrev: Kære Andrea, bla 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 bla. Vi er rigtig glade for din kanal, og vi vil gerne tilbyde dig at blive YouTube-partner. Og jeg var sådan, what? YouTube-partner? Så ja, jeg er blevet YouTube-partner, og jeg ved godt, det er fantastisk. Jeg har godt nok kun 16 subscribers og lidt under 2.000 views. Men ja, tro mig, når jeg siger, at jeg er blevet YouTube-partner, fordi jeg har set en reklame på mine videoer. Og ikke nok med, at jeg er blevet partner. Så er der også nogle andre opdateringer, vi lige skal snakke om i dag. Og de opdateringer, de inkluderer også en trailer. En ny kanaltrailer. Trailer. Whatever. Jeg er sprogspasser. Og der kommer til at være nogle informationer omkring gaming, vlogs, alt sådan noget. Det kommer I til at se. Det arbejder jeg på her den næste dag eller sådan noget. Og så kommer jeg selvfølgelig også til at lave nye Let's Play-videoer. Jeg ved godt, at I mangler en anden dansk retarderet YouTuber, der laver lortevideoer. Og det er derfor, jeg gerne vil levere. Og så er der jo egentlig ikke andet, end at sige, at I bare skal like, comment og subscribe, og alt det der generic piss. Fordi det sagde man tilbage i 2012. Min PC larmer. Det har været jeres yndlingsvaskebjørn. Tak fordi I så med på denne video. Fuck, det lød dumt det der. Hvorfor lød det dumt? Og det har været jeres yndlingsvaskebjørn. Tak fordi I så denne video. Farvel. Hejsa. Ja, jeg laver den her lille korte video. Simpelthen fordi, at jeg er blevet en YouTube-partner. Det er jo fedt. Altså, jeg synes bare, det er fedt. Og så har jeg også lige hurtigt kort sagt, oprettet en profil på, livestream. Så ja, jeg vil begynde at lave en livestream også, og sådan lidt. Så ja, I kommer til at se lidt mere af det. Hallo de damer her og vaskebjørne, og velkommen til Amnesia. I dag der spiller vi en custom story, fordi jeg gider simpelthen ikke at spille main story. Den er simpelthen for... Kan jeg bevæge mig? Ja tak, okay. Jeg er så langsom. Acceptance. Nå, men det var en anden video. Jeg skulle til at sige kinky, men det er da i hvert fald ikke kinky, den her. Det er måske noget, Alex vil kunne lide. Okay. Der er et ur lige her. Nå, døre der ikke fungerer. Den fungerer. Perfekt. Let's go. Jeg har glemt, hvor mørkt det her spil er. Okay. Nej, ikke sige, vi skal til at lave alkemi. Det skal vi. Fuck, man. Nu ved jeg, hvordan jeg laver bomber. Let's go. Heyo. Heyo. Hej. Er det dig, jeg skal bruge potion? Hvad, faldt jeg i søvn, eller hvad? Shit. Where the fuck is he? Han kommer og voldtager mig. Han kommer og putter noget i numsen på mig. Han er sluppet fri. Den har gjort ham superhuman. Okay, jeg tror, han er inde i det her værelse her. Au! Oh shit. Nope, jeg ved ikke, hvor mit storage room det er. Og jeg har heller ikke tænkt mig at bruge tid på at lede efter det. Så det her, det var Amnesia Let's Play nummer 232.
Og det har været meget hyggeligt. Næste episode, der speedrunner jeg spillet. Og jeg kan lige give en lille spoiler. Jeg speedrunnede det på under 2 minutter. Og ja, det var det. Vi ses næste gang. Farvel. Hvorfor lyver du? Hej YouTube. Jeg glemte at filme. Hej YouTube. Hvordan går det? Ja, det er dejligt at høre. Nå, okay. Nå. Og jeg vil spille noget Amnesia. Ja, jeg vidste det. Jeg vidste det bare. Du kommer ikke nærmere. Du gør det bare ikke. Jeg kan ikke lide dig. Du er et svin. Du er ikke den søde af slagsene. Okay, jeg må hellere bare løbe. Fos! Au! Hvad skal jeg? Okay, jeg har ingen idé om, hvad jeg skal. Det er fandme umuligt, det her. Der var troen. Det ved jeg da ikke. Hvor klart kan du høre mig lige nu? Helt fint. Godt. Jeg sidder totalt ved siden af Andrea lige nu. Jeg har taget min stol og det hele med. Ja. Også sådan, uden for redigeringen, bare lige husk at kigge til siden sådan en gang imellem, så det ligner, vi kigger på hinanden. Jamen, vi har fået en masse dejlige videoer. En af jer dejlige seere, selvom vi kun har 16 subscribers, cirka 200 seere. Og aldrig nogensinde få en næste kommentar på nogle af vores videoer. Sad life. Det er på en omstændigheder vores forældre eller os selv, der har skrevet de her dejlige spørgsmål. Nej. Vi starter med det første. Hvad kan I lide at lave? Jeg kan godt lide at lave musik. Spille musik. Høre musik. Ja, det er sådan mere eller mindre det. Godt lide at redigere videoer. Okay. Onanere. Wait, what? Dumme kvinder med alle mulige stoffer, så tager dem hjem med badekar og skatter sig organer ud. Næste spørgsmål. Hvordan tænker I på dyreplageri? Hvad? Jamen, når jeg tænker på dyreplageri, så tænker jeg på dengang jeg var lille. Ja. Hvordan min mor blev ved med at spørge, hvor hen katten var. Jeg ved godt, hvor den var. Ja. Hun fandt den aldrig. Hun skulle bare have kigget i fryseren under kødet. Har I bedre at tage jer til? Nej. Det... Har du det? Jeg kunne tage ud at cykle en tur og prøve at tabe mig. Jeg kunne tage ud at træne. Tage ud at spille fodbold. Men jeg vælger at sidde her. Jeg har ikke noget, jeg kunne tage mig til. Jeg kunne drukne mig selv. Jeg har en ret skarp kniv i skuffen. Jeg sliber den hver evig eneste dag. Hvis nu, der skulle komme en dag, hvor jeg ikke gider mere. Hvorfor er det, mine øjne ser så aggressiv ud, når jeg har briller på? Hvor mange venner har I? På Discord så har jeg 396 venner, så pludselig det med 241. Jeg vil nok sige, at jeg har en god 5-10 venner. Har du overvejet at søge hjælp? Wow. Shut your bitch ass mouth. Facebook versus YouTube. Hello human. It is your highness, your greatness. Kitty cat. Now feed me, dumb fuck. Det var den her video. Tusind tak fordi I så med. Og så slutter den bare. Ja, det er bare den slutter, ikke? Yep. Hej. Mig og en af mine venner, der hedder Kim. Vi laver sådan, ja, I kan se ham nu, ja. Vi laver sådan en Asgers video. Og det første spørgsmål, det er, hvad vi kan lide at lave. Som I kan se, der står dernede. Kampsport og spille musik. Hvad jeg kan lide at lave? Jeg kan lide, hvad det hedder, at sidde på computer, arbejde med hjemmesider og være sammen med vennerne. Har I ikke noget bedre til, siger jeg vil blive spurgt om. Det vil jeg gerne svare på, men jeg skal lige tænke mig på. Nu har jeg det.
Det har vi. Men det vi har at tage os til, det har vi gjort. Så vi har ikke mere at tage os til. Okay, altså... vi fik jo et spørgsmål om, hvor mange venner vi havde. Og jeg har venner nok. Jeg kan altid godt tænke mig nye venner. Kunne tænke mig nye venner. Jeg kan også gøre sådan en rigtig airline. Hello, ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Ej, jeg kan ikke lide at have den her. Det føles fucking mærkeligt. Jeg forstår ikke, hvorfor folk de gør det i film. Jeg er tørstig. Prøv at høre her, ikke? Og det er pishammerende varmt. Jeg er fucking tørstig, altså. Jeg kan ikke finde, du stadigvæk ikke har en PRP til at blive færdig. Det ved jeg ikke, jeg tror bare, jeg har hypet mig for selv meget op nu. Nu er jeg bare hyperaktiv. Ja, det gjorde du virkelig. Fuck, det er cringe, det her. Hvordan fuck fortsætter jeg derefter? Jeg vågnede op her i morges til en e-mail. Den her e-mail, den skrev: Kære Andrea, bla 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 bla. Okay. Øj, det er cringe, det her.